Hej og velkommen til denne video fra Markbund 3W. Og her har vi 03 Marco. Okay, du behøver ikke ændre din stemme. Nå, men i dag vil vi vise jer lidt vores Tivoli. Det er den første video. Og jeg vil gerne prøve, jeg vil jo meget gerne lave lidt flere. Men vi begyndte i går med det flotte Tivoli. ja, så. I må lige bære over, hvis der ikke er bygget så meget. Men altså, I skal lige tænke, vi begyndte i går, vi spillede måske vi spillede måske en time, så det er temmelig godt klar. Synes du ikke? Jo. Okay. Men skal vi starte fra en ende op ved klovnen? Okay. Eller, nej, vi starter bare ved spawn. Ja, vi starter herinde ved spawn, og så giver vi hele turen. Ja, jeg har. Ja, jeg har warpet mig til det. Så. Okay, se, det her, det er så vores spawn til Tivoli på en måde. Og nej, den her server er ikke online, eller IP i beskrivelsen, eller sådan noget, vil sige. Men den kommer måske til World Download, eller en original server. Og så vores hoved her, Mark, hvis du lige gider at vise det. Her mit skin og hans skin. Og senere hen vil vi også bygge en statue, hvor halv af statuen er mit hoved og hans hoved. Eller min krop og så hans krop. halv af min krop. Ja. Og her har vi vores klovn. Den har jeg bygget. Jeg pastede den. Du byggede den. Ja, men jeg har engang bygget det på det gamle map, og så bare kopieret den, og så sat den ind, og så ja. Men jeg har bygget den en gang, så klap lidt af mig. Tak. Nå. Var det godt? Fint nok. Så har vi her aftenshow. Jeg må hellere lige lave night. Ja. Se, det er sådan, ligesom hvis I engang har været Tivoli, der er det også et aftensfyrværkerishow. Så er det sådan. Mark, jeg affyrer, så kan du filme det. Der er ikke mere for 25 øre. Så betaler lige en 50'er. Styrer. Nå, men jeg låser døren. Pludselig. Nu tager vi herhen. Nej, vent lige. Jeg skal lige. Sådan der. Sådan der. Okay, vi starter ved den der, hvor der er færdig. Nej, her. Din. Vil du ikke sige det? Ja, okay, så den er ikke 100% færdig, men den er ikke færdig nu. Men I kan lige. Nej, Mark, du får en tur, fordi at du er optaget. Du skal også prøve. Ja, okay. Jeg skal bare lige finde mig en minecart. Og der er et par hemmelige gange her i mappen. Ja. Men I skal lige bære over, hvis det ikke er den bedste, fordi at den er ikke færdig nu. Den er ikke færdig nu, så. Ja. Men jeg har prøvet det der gammeldags look med trærutsjebanen der, og så ned i jorden og sådan noget. Okay, jeg går allerede over til den næste bane. Ja, det er faktisk en, jeg så sådan video ikke med nogen, der var ude og køre i rutsjebanen, og så fik jeg faktisk inspiration af dem. Og så tænkte jeg, ej, kan man ikke lave sådan en der i Minecraft? Prøv at køre en tur, Mark. Og man ikke kunne lave sådan en i Minecraft, hvor jeg så kører hen og tilbage hele tiden. Kunne man ikke lave sådan en? Og ja, det fandt vi jo så ud af. Kunne man det så, Mark? Ja, sådan ser det ud i hvert fald. Ja, sådan ser det ud. Lad lige mig få en tur, så kan du filme det udefra. Få bedre view. Det er det, du skal hive håndtaget. Jeg er pisselig glad. Til at man lige kan ødelægge den der træstøjen. Ja. Ja, og den er faktisk meget sjov. Indtil man falder af. Og den er faktisk meget knald på. Men vi bygger næsten alle vores rutsjebaner så ofte som muligt med det her power wave, for ellers er det sådan noget mega langsomt. Ja, fordi
Er der nogen, der gider have, at man kører i farten af en 10.000 år gammel oldtimer? Det er måske lidt overdrevet. Det er der sikkert. Det kaldes det er der måske en sikkert. hest, men... Hvad hedder det? Det er der sikkert nogen, der vil, men altså... Vi skal have nogle vilde rutsjebaner, sådan er det. Det er også Tivoli. Ja. Men i dag vil jeg faktisk også se, at vi bygger lidt videre, og måske bygger på... Eller begynder på nogle nye forlystelser, hedder det jo. Så er egentlig på det her skilt. Marco, du kunne jo måske bygge videre på din. Det kunne jeg, men... Du gider ikke, eller hvad? Jeg ved ikke. Jeg har ikke lige nogen idé. Altså, jeg vil bygge noget ordentligt noget, så... Jeg gider ikke bygge sådan noget discount. Ja, det skal være ordentligt, og jeg har ikke lige nogen idé til. Hvad med... Jeg laver en lille bod, hvor man kan vinde ting. Når jeg laver sådan en ud af redstone, sådan en shooting range, hvor man så kan med bue, så skal skyde sådan nogle blok, der går op og ned. Sådan en som... Nej, det er ikke det. Det er meget bedre. Okay. Jeg begynder herovre. Ja, okay. Jeg har faktisk allerede bygget en båd, hvor man kan købe kylling. Fint. Så, men den er temmelig grim. Jeg skal lige pynte den på den tidspunkt. Men er der mere at sige, Mark? Ja, masse. Ja. Men... fuck den her. Nå, men... ja. Vi skulle lige i gang med det her jo. Altså... Vi håber jo selvfølgelig, at der er nogen, der gider at se det her. Skriv her. I må gerne skrive i kommentaren, hvad I synes om det her, og hvad I helst gerne. Er vi laver minigames og sådan noget, eller hvad? Ja, for det her, det kan vi nemlig godt lide at spille jo. Men skriv også lige i kommentaren, hvad vil I have? Hvor lange de her episoder skal være? Altså, Det her bliver sådan et kvarter måske. Måske 20, hvis vi nu glemmer tiden lidt. Men skriv det lige, men altså, I skal lige tænke over, hvis vi vil have en video, der var 30 minutter, ikke? Så kommer der kun én video i stedet for 2, fordi at det skulle lang tid at optage og underholde imens, uden pause. Så enten 2 episoder, eller kun 1, og så den er længere. Altså, det skal I lige tænke på, okay? Og så tæller vi jo selvfølgelig kommentarerne, ikke, Mark? Og så... Man får den faktisk tilsendt som e-mail. Ja, okay. Men så tæller... Ja. Ser vi lige, hvad I vil. Ja. Ja. Det bliver sikkert godt nok. Jeg tror, jeg vil bygge lidt her på spawn, så man ikke bare kan gå udenom den her klovn, og så lave de her billetluer her. Det tror jeg faktisk gerne, jeg lige vil. Ja, klog det. Tak. Men ikke fordi du klog i virkeligheden. Eller... Okay. Stop det der. Og hvis I undrer jer over, hvis vi nu bygger i wool, altså uld, ikke? Så er det fordi, at Tivoli, det er jo ikke bare sådan noget gammelt gråt noget. Det er jo sådan mere farverigt og sådan noget, ikke? Sådan for lidt børn og sådan noget. Sjovhed og sådan noget. Og så er det jo derfor, vi bygger i sådan wool, eller uld på dansk, uldbloks, fordi at det er jo næsten de eneste farverige bloks, undtages clay, men i uld, der gives der bedre farver og flere farver. De er meget bedre farver. Ja, fordi at
Men ja, fordi det er kraftigere farver i uld. Mhm. Og det er derfor min klovn op er bygget ud af uld her. Ved Men det der. senere hen vil vi bygge med, hvad hedder det? Nej, Ler. vil vi claim ham, mener jeg. Det er det, jeg vil sige. Claim? Claim Hvad? ham med safe zone, så man ikke kan dræbe hinanden og sådan noget. Ja. Men vi skal også have puttet mobs fra her, det får vi gjort op. Ja. Mobsene skal kan bare godt lige- være lidt irriterende. Måske en... Ja, for hvis man nu sætter villagers i de der boder for at gøre det lidt mere realistisk, ikke? Og så man laver det der slash kill all, fordi der er bare sindssygt mange. Fordi at der spawner virkelig mange monstre på sådan, stor plads. Og så, men så dræber man jo de her villager inde i boderne. Så ja. Så det er ikke så godt, men hvis vi får taget mobs fra. I hvert fald til det... Der må gerne være mobs til, Nej, men de mobs. kan bare ikke spawn alene, uden hjælp. Ja, nemlig. Det er det. Godt, men ja. Så du må godt sige noget, Mark. Hvad er det? Yay! Ja. Fortæl lidt om kanalen. Den er rimelig ny. Jeg har faktisk en kanal på en anden bruger, eller en video på en anden bruger, men det var jo, den havde jo ikke et Minecraft-navn, så det var lidt dårligt. Ja, laver stadig videoer Nej. på den. Jeg lavede den der ene test første video. Men og hvad hedder det? Det ved jeg Hvad ikke. det? Ved du ikke? Din uvidende videnskabsmand. Okay. Men håber så selvfølgelig, at vi får en god respons fra jer, hvis I godt kan lide det her. Men skriv endelig en masse kommentarer med, hvad vil I se Factions Town i? Factions, det begynder vi nok at spille. Hvem ved? Jeg Sikkert noget PvP. Okay, stop det der. Men skriv endelig, hvad I vil se, og hvor lang tid har vi optaget, Mark? Hvad? Hvor lang tid har vi sådan cirka I optaget? don't know. Men det er slet ikke. Okay, skal vi sige, at vi optager til 10. Okay. Vi kan også lave sådan lidt med venner, hvor vi spiller med Hamachi med map, hvis de gider installere det. Og så kan vi lave sådan, hvor vi har en bygge en by. Har du læst det? Det var jeg. Okay, godt. Og I vil nok, hvis vi er i tvivl om noget her, så MSG'er vi, fordi det får lidt videoen op, hvis... Men det er ligegyldigt. Nå, MSG, det er da private men de kan jo match. se hele, hvad jeg kan se. Så, men det er også ligegyldigt. Nå, Han ja, har okay. aldrig prøvet at lave YouTube før. Din uvidende Nej, vidne. Rage kid. Nå, men jeg er jo god nok til det der med at hele tiden snakke. Det er tværtimod ikke så godt til. Ja, men det er en god blanding. 2 gode venner og en god blanding. Eller... Men skal vi til at slutte af? Okay. Det var alt for denne gang. Vi ses. Jeg håber, I gerne vil se, og husk at skrive i kommentarerne, hvad I helst gerne vil se. Og så kan vi gøre det for jer. Hvis man ikke skal have en eller anden VIP-account til bla bla bla, så tager det nok et lille stykke tid. Ja, men vi ses. Ha' det godt. Moin moin.